Velkommen tilbage til Boy Show. Ja, Boy Show. I dag har vi chili challenge, hvor vi skal spise chili. Held og lykke, vandet ikke endnu. Vi skal kun tage halvdelen af biden. Okay, vi tager en lille bid. Er I klar? Nej, halvdelen. Er klar? Find halvdelen. Det er for meget. Nej, det er Bare tag lidt. Er I klar? Nej, tag halvdelen. Okay, klar. 3, 2, 1 nu. Det smager peberfrugt i starten. Der var ikke noget stærkt i mit. Jeg tror, du fik ind i kernerne. Hvis det ikke er stærkt, så spiser lidt mere. Okay. Jeg fik mindst 20 kerner. Så stærkt er den faktisk ikke. Skal vi spise resten? Der var ikke noget stærkt i det. Det er det, det var. Er det kernerne, der er stærkt? Mm. Er det klart taget med hele? Nej, ja. Bid. Husk nu, vi gætter Så var det stærkt for Oliver. Husk nu, vi skal spise den hele. Er I klar? Ja. 3, 2, Sådan i. Sådan der. Skal vi spise den hele? Ja, jeg spiser ikke den hele nu. Okay, skal vi gøre det? Okay. Er I klar? Prøv at se. Se. Hvor mange kerner der er i. Ja, der er rigtig mange. Det smagte bare Er I klar? peberfrugt. 3, 2, 1 nu. Jeg nyder smagen, mens den er god. Det er ikke stærkt. Den var ikke stærk. Og det river i halsen. Nå, jeg så bare nogle mælk i. Seriøst, kæft, det er stærkt. Der var intet stærkt i min. Slet ikke engang en tak. Oliver, er det okay at drikke din mælk? Ej, må jeg ikke drikke den, Oliver? Oliver, please. Please, Oliver. Oliver, please, må jeg ikke drikke? Ja. Ej, Oliver. Det var chili challenge, og det var rigtig stærkt. Ikke på mig. Kæft. Ja. Ja, men ses næste gang. Jeg var Venner. så meget heldig i dag. Hej hej.